passer samme størrelse. Kom så, Nico! Kom op, Bastian! Kom med dig! Ja, det er flot, Nicolás! Du fanger ham, Nico. Du fanger ham. Ja, det er fint nok. Nej, det er fint. Det er fint. Ja, det er udmærket. Jamen, altså oppe i Sverige, der er... Og det er nødt til at få de der svensker. Ellers... Det er godt lagt. Godt hugget. Det var godt selvmål. Igen i position, ja!
Godt spillet. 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 Der er det mindst 11 meter ude det der. Der er mål der. Ja. Det er fandme, det gjorde med det, der mindede om forsvar dernede. Det var det. Spil den! Den fik jeg ikke, den der. Back!